Victor, kom. Jeg kommer efter dig. Jeg kommer efter dig. Ja, yeah, jeg fanger dig. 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 Kan du fange mig? Kan du fange mig? Kan du fange mig? Kan du det? Kan du fange mig? Kan du fange mig? Nå, det kunne du ikke. Kan du vise, hvad det er, du har lært, Victor? Victor, hvad er det, du har lært at gøre med hovedet? Nu har du fundet en plastikpose. Jeg kan godt se, hvor du er på vej hen. Man skal passe sådan på med dig. Gemmer jeg den væk. Victor, Victor, hvad har du lært at gøre med hovedet? Vil du slet ikke vise det? Er du sur i dag, Victor? Victor, Victor, Victor. Fandt du noget mere spændende? Victor! Er du sur? Er du glad, Victor? Er du glad? Nå. Så må du gøre det en anden gang, ikke? Nu hænger du fast. Så. Var den alligevel lidt spændende? Der var en ble i. Ja. Kuk, kuk. Bæh. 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 Skal du nu op på mig? Det kan godt være lidt svært. Nej, åbenbart ikke.